dag skal vi lave en soltørret tomattarbonade på timesoltørrede tomater og hvidløg og basilikum. Der skal lidt parmesanost i, en god rapsolie, hvidvinsedike og lidt salt. Vi tager blenderen og vælter vores tomater i. En lille smule parmesanost. Vi skal have en god sjat basilikum, og det er jo dejligt nemt. Og man kan også spille. Og lidt hvidløg. De kan lige bankes lidt, for de kan godt klukke lidt sammen i posen. Sådan. Lidt salt. Og lidt eddike. Vi kan godt lide at lave den lidt syrlig, så derfor får den ekstra. Så skal vi blende. Der er blevet blendet, og så skal vi lige se, om vi kan få det hældt ud her. Så. Ja. Der er også et lille smart trick til poserne, der ikke har lynlåsluk, som alle de andre. Der kan man lige klippe en bue i posen, når man har taget, hvad man skal bruge. Og så er de lukket klar.